Hej KG, jeg er hernede på stationspladsen, hvor der er et pop-up kondomeri. Her, og I får lige en rundvisning af Charlotte. Hej, velkommen til kondomeriet. Hvor er det dejligt, I kommer. Nu skal I se, hvad I kan komme herned og opleve i morgen fra kl. 15 og indtil 22. Her er alle mulige former for gak og løjer. Man kan vinde kondomer med smag, med farve, med dutter og med diller på, hvad jeg er ved at sige. Man kan, hvis man synes, det er sjovt at klippe klister, har vi nogle fine skabeloner til at lave flotte tissemænd og tissekoner. Vi har en bog, som man kan kigge i, hvordan man ser ud, hvis man ikke lige The Body Book, hvis man ikke lige har været så meget i svømmehallen med sin mor og far og set, hvordan andre mennesker ser ud. Vi har et lykkehjul, så man kan spin the wheel og se, om man kan vinde nogle rigtig gode præmier. Vi har præmier, som er ud over kondomer, menstruationstrusser, lakridspiber, bind og tamponer. Vi har rigtig meget vejledning i forhold til prævention. Hvad er det gode, hvad er det dårlige, hvordan gør det lige, man bruger, hvad skal man bruge recept til, hvad koster hvad, og hvad er godt for dit og dut og dat. Det handler også om, at der kan være køn og seksualitet. Det er jo to forskellige ting, så nogle føler, at jeg er pige, og jeg bliver forelsket i alle drenge. Men jeg kan også være pige, og kan ikke lige finde ud af, hvem er det, jeg har lyst til at være forelsket i. Hvem tænder jeg på? Det ved vi også rigtig meget om, hvordan det er at have det sådan, og være i det, og kan så godt tage den snak. Eller hvis man bare tænker, jeg synes bare, det er fedest at have sex med mig selv, så kan vi også tage den. Og udover det, så er det sådan, at kondomerne skal man jo bruge, fordi man skal beskytte sig selv. Og her i Køge, der har vi rigtig mange unge under 25, som har klamydia. Så I kan komme herned, og så kan I få taget en klamydia-test. I tager den selv, og jeg sender den ind til et laboratorium, undersøgelse for jer, og I får en besked i e-boks og på sundhed.dk. Og for drengens vedkommende, så handler det om, at man skal tisse sådan en lille kop, hælde tissen ned i, tage låget af den her, hælde tissen i, skrue låget på, det var det. Og piger, I får en vatpind, som man stikker 5 cm op i skeden, der til hvor der er slim, tager den ud igen, putter den ned i røret her, klikker pinden af, skruer låget på igen, og så sender jeg den ind. Og så får I også besked i e-boks eller sundhed.dk. Og for at krydre det hele rigtig godt i morgen, så har vi Silent Disco, hvor at vi har DJ Louie fra Silent Sync, der kommer og spiller op til Silent Disco ude på stationstrappen herude og herinde i rummet, og hvor der ellers er plads til det. Og til de af jer, der ikke har prøvet Silent Disco, så går det ud på, at man får sådan et par hovedtelefoner her på. I kan se nu de blå, så trykker man, skal vi finde dem, man trykker på der. Så kan man skifte kanal. Rød kanal, det er en ny slags musik, og grøn kanal, det er så en tredje slags musik. Det er skideskægt, og alle kan være med. Kom og være med og give den gas, og hvis man bare tænker, at man ikke har lyst til at snakke med som nu, så kan man altså også bare komme ned og drikke en kop te, eller klippe klister lidt ved vores dejlige klippe klisterbord, og måske lave sig en lille dillermand. Kom i morgen. Hej hej. Altså i morgen, det er fredag.